Argyle. New York 2075. Mørkets dronning, en grusom heks, styrer fremtidsverdenen med sine 1000 kunster. Ved at forhekse unge piger og berøve dem deres ungdom og skønhed, får hun evigt liv. Da hun kaster sin trolddom over Argyles forlovede, bliver prinsen rasende og opsat på at vække sin elskede. Et lynnedslag sender ham frem til år 2075 i New York. Prinsen søger tilflugt hos privatdetektiven Oscar Lightbulb, hans assistent Barnaby og deres sekretær Miss Moon. De lover at hjælpe ham. Jamen prins, det er en højst usædvanlig historie. Og noget så romantisk at rejse gennem tiden for at redde sin udkårne. Ved hjælp af den tidsmaskine, som Oscars gamle ven Huxley Barnes har opfundet, rejser de tilbage til middelalderen for at finde profetiernes bog. Hvert uudgrundeligt vers i bogen beskriver prins Argyles skæbne og angiver en ingrediens i opskriften til en trylledrik. Se her, disse sider rummer opskriften til en modgift. Denne drik kan bringe de piger, jeg har forhekset, tilbage til livet. De når lige netop at affotografere de guldnede sider i den gamle bog, inden dronningen snupper den fra dem. Fra det øjeblik vil hun gøre alt, hvad der står i hendes magt for at forhindre prinsen og hans venner i at fremstille modgiften. De skal standses. Hvordan? Kun én måde at gøre det på, ved at følge profetiernes bog. Hvor de end tager hen, er vi der først. Kapitel 7. Alrunens rod. New York, år 2075. At være hjemme igen. Ja, hjem, kære hjem. Det er godt, maskinen stadig virker. Jeg var en smule bekymret for den. Nå, men hvad gør vi nu? Finder et nyt sted, vi kan gemme os. Vi spørger Pasha, om han vil hjælpe os. Barnaby, få fat i Skipper og bed ham komme og hente os. Vi kan ikke efterlade maskinen her, kan vi? Nej, vi tager den med os, og efter det kigger vi på Barnabys mikroprocessor. Vi må håbe, at de digitaliserede billeder af profetiernes bog stadig ligger inde i den. Nu begynder jagten. Ja, vel gør den så. Vi bliver helt sikkert nødt til at vende tilbage til middelalderen. Middelalderen? Ikke tale om. Skipper Billy her. Hvis du er en lækker babe, så sig noget, tak. Hold op med det, Skipper. Jeg er ikke nogen babe. Jeg er ikke lækker, og jeg er træt. Barnaby, hvor er du? På taget af Bunker Palace. Vi har brug for dig. Jeg har jer lige på kornet. Ja, velkommen, venner. Det er en fornøjelse at se dig igen, Skipper Billy. Du er også med, Argyle. Hej, Skipper. Hej, så Mooney. Skipper, vi skal skynde os. Vi må tale med Pasha. Se, Gecko. Disse vers rummer alle detaljerne i min historie samt i prinsens. Hvis til savnen pigerne overgives, så er der ingen nød. Men hvis blot en af dem genoplives, bliver det dronningens død. Hvis denne bog kommer vores fjender i så hænde... kender de hemmeligheden, deres majestæt. Denne prins vil vække den dumme lille bondepige. Hvis det lykkes, udslettes jeg. Se her. Disse sider rummer opskriften til en modgift. Denne drik kan bringe de piger, jeg har forhekset, tilbage til livet. Du vil ikke rejse rundt med en bog, der er så tung, ved du? Helt klart ikke, deres majestæt. Jeg ville lære dem i hukommelsen på en mikroprocessor. Det er de sikkert gjort. Det var der lige netop tid til nede i katedralens kælder. Hvis de har ret i det, så kender de deres hemmelighed. De vil forsøge at fremstille modgiften. De må skal standses. Jamen, hvordan? De kan kun finde frem til modgiften ved at følge bogens instruktioner. De vil gøre nøjagtigt det samme. Hvor de end tager hen, står vi og venter på dem. Ved min sjæls særlighed. Okay, chef. Det hele er der. Så kan vi redde Angel. Takket være fader Gregoris oplysninger ved vi, at bogen rummer opskriften på modgiften. Hvad er en medgift? Modgift. Man bruger en modgift for at omgøre noget, som for eksempel en forbandelse. Det er som medicin. Hvis det her lykkes for os, så bliver vi i stand til at vække Angel, og så er det ude med mørkets dronning. Så er vi her, venner. Jeg havde ventet et postkort fra middelalderen. Der var ingen postkontor, Pasha. Det var ret middelalderligt. Næste gang sender I postkort, hører I. Nå, hvad kan jeg gøre for jer? Vi mangler et sted at skjule os, Pasha. Dronningen er stadig efter os.
Vi får også brug for et vist antal maskiner. Dem skal I få. Herpå, tag dig af dem. Denne vej, venligst. Så er der også havet af dragen, mens man er om. Ingen vil finde jer her. Ejeren, den agtværdige tyv, stiller ingen spørgsmål om jer. Han er en mand af få ord. Giv ham en liste over, hvad I skal bruge, så vil vi hurtigt fremskaffe dem. Mange tusind tak herpå. Det er et rigtigt rottehul hernede. Miss Moon, jeg synes, vi skal sætte skik på stedet. Macho. Lad os nu se, om computeren virker. Her, Barnaby. Du er vild med at feje, er jeg sikker på? Jo, Kunstner fremstille og blande elixiren. Se, jeg fandt det. Dybt inde i skoven har en urt sit hjem. Af den største af floder kommer man frem. En meget særrod, som i sandhed på mange måder kan ligne kroppen af en mand. Yderst interessant. Lad mig se. Alrunen. Ja, det er alrunen. hvilken rune? Alrunen. Det er en rod, der ligner en menneskekrop. Den bruges i heksekunsten og har mystiske egenskaber. Og man kan stadig finde den i tropiske skove. Og den største af floder? Amazonfloden, over 7.000 km lang. Hvor findes denne flod? Længere sydpå i subkontinentet. Og området blev rømmet for mange år siden. Der er ingen, der ved, om der stadig lever nogen. Så det finder vi ud af. Rejs øjeblikkeligt til subkontinentet. Alruneroden vokser der. Du kontakter høvding Magog. Han er leder af Vanaki-stammen. Giv ham denne her. Denne gas blev udløst under den store verdenskrig og skabte mutanter. Det er kannibaler, grus, som er ekstremt grådige, og de har ikke talt. Det lyder, som om vi nok skal blive gode venner. Og husk nu, prins Argrim må ikke få fat i alrunen. Det sørger jeg for, deres majestæt. Tag det helt roligt. Vi flyver hen over den store skov, chef. Fremragende, fremragende. Og lige så snart de ser Amazonfloden, skal I mod vest. Og her er den. Er du sikker på, at det er en flod? Det ligner snart et ocean. Ved flodens udmåling er den så bred, at man ikke kan se begge bredder på samme tid. Jeg gør klar til at ændre kurs. Det går vestpå. Det kunne godt se ud, som om der har været en by her. I flyver sikkert over Manaus, den urgamle hovedstad. Du skal vist til at se dig om efter et godt sted at lande, Barnaby. Okay, ørnen er landet. Held og lykke, og hold jer i kontakt. Jeg har aldrig før i mit liv set en skov som denne her. Heller ikke jeg. Mørkdronning, meget generøs. Du er hans store høvding, Magog. Hun har stor respekt for dig. Alrunen er en hellig plante. Det ved mørkets dronning, store høvding. Derfor er jeg kommet for at advare dig om, at andre er på vej for at stjæle den. Stjæle den hellige plante. Stjæle det, der tilhører vanakierne. De vil dø, hvis de gør det. Jeg er helt enig med dig. Denne skov er endeløs. Lad os prøve det over. Vi finder aldrig den alrune. Det er som at lede efter en nål i en høstak.
Hvad hørte du? Hør lige. Det lyder som en slags trommer. Har I gjort nogen fremskridt? Vi har gået i timevis. Der er intet spor af alrunen. Men vi kan høre trommer i det fjerne. Vi er altså ikke alene i skoven. Trommer bruges som regel i en ceremoni. Jeg tror ikke, at klogest til at forsøge at undgå dem. Så hvad gør vi nu? Vi fortsætter. Pas godt på. Vi kan ikke udelukke den mulighed, at mørkets dronning allerede er her. Du forstår sandelig at opmuntre folk, chef. Hvordan virker overvågningssystemet? Som fod i huse. Jeg har ikke tabt jeres syn et øjeblik. At lede jer tilbage til fartøjet bliver ren barnemand. Ja, det håber jeg, fordi uden dig er vi tvunget til at sejle vores egen sø. Er de udsat for fare? Det er meget muligt, jeg er bange for. Har I fået det hele? Pasha! Ja, vi har alt, hvad vi behøver. Tusind tak for det. Fint. Meget fint. Pasha, kender du noget til, om der bor nogen på subkontinentet? Pasha laver aldrig forretninger med subkontinentet. Mange mænd er forsvundet sporløst her. Der bor altså mennesker der. Ikke mennesker. Mutanter. Ved min sjæls særlighed. Din ven fra F107 kommer lige om lidt. Huxley Barnes? Mørkets dronning har ham i hovedkvarteret. Men Pasha har lagt en fælde. Hører jeg dig sige, at du vil hjælpe min ven med at flygte? Pasha ønsker at rejse gennem tid. Det er der mange penge at tjene ved. Huxley? Han er en gammel ven af dig. Det var ham, der opfandt tidsmaskinen. Han har siddet indespærret i 20 år. Huxley, et enestående held. Ved du hvad? Jeg er bekymret for Barnaby og prinsen. Slet nu, de bliver fanget af mutanter. Hold op, der er intet at være bange for. Mutanter er ikke så slemme. Ja, deres majestæt. Hvad foregår der? Høvding Magog og Vanaki-stammen hidkalder dødens gudinde, deres majestæt. Snart drager de ud på jagt, og jeg vil nødig være deres bytte. Min plan fungerer helt perfekt. Argyle, min prins, du er kommet omsider. Angel. Du ser så fortabt ud. Lad mig hjælpe. Angel. Nej. Okay, hvad er der i vejen? Manden er udmattet. Hvad? Vær ikke bange. Goddag. Vidste ikke, at det her er en fortryllet skov? Hvem er du? Mit navn er Kargal. Jeg er goblin i den her skov. Og du? Hvem er du? Jeg er Argyle, prins af Tirlok, og det her det er Barnaby. En prins? Det er ikke hver dag, man møder en prins. Hvad bringer jeg hid, om jeg må spørge? Jeg forstår jer. Man røber ikke en hemmelighed til den første, den bedste goblin. Vel? Men hør lige. De kommer snart. Hvem kommer snart? Vanakierne. De er ikke ligefrem mennesker. De er mere som mutanter. De hvad? Mutanter. De er lige så grusomme som de er grimme. Og kors, hvor er de grimme. Og hvis de fanger jer, bliver I deres aftensmad. Er de kannibaler? Kan du hjælpe os? Det er muligt. Vi leder efter en magisk plant. Alrunen. Hvor vil du det fra? I har vist allerede glemt, at jeg er skovgoblinen. Og jeg kan føre jer hen til planten. Kom med. Kargal! Denne vej. Uidentificeret fartøj bag os. Aktiver signalerne. Hvis du tror, du kan dupere mig med dine julelys, så glem det. Mister kontrol over fartøjet. Mister kontrol over fartøjet. Hvad er galt? Et af vores fartøjer er lige blevet fanget af et piratskib, deres majestæt. Hvem er denne pirat? Det er et fartøj fra Pashas flåde, deres majestæt. Hvad laver det? De kaprer en fange fra F107, Huxley Barnes. Jeg låner lige en af dine fanger. Pasha. Jeg tænkte nok, du hjælper prinsen. Du er den eneste, der er i stand til at hjælpe ham. Jeg har ikke tid til at tage mig af dig nu, men du kan vente dig. Løb, Barnaby, løb! Chefen prøver at få kontakt med os. Men du må fortsætte med at løbe. Hører du? Fart på!
I skal tegne 3 cirkler rundt om planten, inden I plukker den. Og vælger I forkert, vil ondskabens kræfter triumfere. Og din angel vil ikke overleve. Hvad mener han med det? Aner det ikke. Kom så. Skynd dig, Barnaby. Okay! Stadig intet. Ikke et ord. Barnaby svarer ikke. Der er noget galt. Jeg bliver skør, hvis vi ikke får kontakt med dem. Mit hoved. Alrune. Du ser så fortabt ud, min prins. Jeg må hjælpe dig. Hvis du vælger forkert, vil ondskabens kræfter triumfere, og din angel vil ikke overleve. Tegn 3 cirkler rundt om planten, inden du plukker den. Angel! Angel! Din angel er her ikke længere. Men skynd dig, din ven er taget til fange. Der er ikke et øjeblik at spilde. Ja, deres majestæt. Prinsen blev udslettet. Ja, han styrtede i døden, deres majestæt. Og vi har fanget hans ven Barnaby. Og de andre? Der var ikke andre med, deres majestæt. De har Alrune. Det er umuligt. Find den prins, og du skal også rydde hele skoven. Magog! Den anden tyv døde ikke, da han styrtede i vandfaldet. Han er stadig i live. Vi må finde ham. Nå, din prins har lyst til at lege skjul med mig, Agai er i live. Ja, men ikke længe. Jeg vil ikke triumfere for hurtigt, hvis jeg var dig. Du ender i helvede. Det håber jeg. Barnaby! Barnaby! Hold ud, Barnaby! Fang ham! Okay, pas på! Smag mit sværd. Jeg ville slippe det spil, hvis jeg var dig. Tag det!
Argyle, se! En rebstige! Chef! Barnaby! Argyle, gudskelov! Det var på et hængende hår. Jeg var ved at blive lidt urolig. Jamen, hvordan fandt du os? Nå, det var pærligt. Man kunne se deres lejrbål på lang afstand. Har I den? Alrunen. Nu kan vi redde Angel, og det gør vi også. De har Alrunen, og de er stadig i live. Ja, beklageligvis, deres majestæt. Du er en tåbe, Gecko. Du lod de ynkelige skabninger slippe væk, og Oxy Barnes er sluppet fri. Har så hjalp ham. Jeg er omgivet af tåber. Det lykkedes dem at slå os denne gang, men vejen er stadig meget lang. Der må ikke ske fejl igen næste gang. De må aldrig nå frem til den anden ingrediens. Lige et øjeblik. Sagde du, han var en skovgoblin? Ja, det stemmer. Jeg havde aldrig fundet Alrunen uden hans hjælp. Jeg har aldrig set en alrone før. Det har ingen i århundreder. Du har fået en gæst, ædle fremmede. Har jeg? Huxley, min gamle ven. Oscar, det er godt at se dig igen. Pas, jeg klarede det. Ja, men han fik nu også lidt hjælp. Jeg har en overraskelse til dig. Se, Min maskine. den hjalp os i kampen mod mørkets dronning. Men kender jeg hende ret, planlægger hun allerede nu sin hævn. Det er sandt, apropos din maskine, og ikke for at fornærme dig, men jeg tror, jeg kan lave et par små forbedringer. Skal vi nu rejse igen? Jeg har kigget på det næste vers. Jeg er bange for, at vi må afsted for at finde ingrediens nummer 2 I middelalderen. Det stemmer. Hurra! I den anden grav i de dødes by, hvor solgudens søn hviler under sky, i den labyrint, hvor ingen adgang har, ligger en genstand, som rummer et svar. Vil prins Argyle og hans venner være i stand til at nedkæmpe mørkets kræfter, vil det lykkes dem at undgå de fælder, som mørkets dronning lægger for dem. Får de held med at fremstille modgiften og bryde forbandelsen over Angel, og dermed udslette mørkets dronning. Argyle ved, at verdens overlevelse afhænger af hans kærlighedsstyrke. Gå ikke glip af Argyles næste spændende eventyr gennem tid og rum, med titlen Faraos amulet.